Nej, hvad laver I, mand? Slå ikke sådan der dusch. Det synes jeg lige. Okay, kom med. Jeg vil have en konkurrence. En gang til. Nej, mand. Nej, det hvad laver I? I er så dårlige, mand. Jeg gør sådan her, og så gør jeg sådan her, og I begge to laver den der dusch. Det skal I altså, det skal I jo efter. Nej, jeg plejer at vente til den gør der så. Så, nu må vi hellere tage vores... Godt. Hvad laver du? Skal jeg til fortsætte? Jeg troede, du skulle fortsætte med det. Det gør jeg faktisk også. Nej. Ej, vi vil godt at finde sådan. Du kan også i trøje, hvis du er på. Så vi kan også blive med. Det er svært, mand. Ja, det er svært. Der bliver rutter. 4 minutter. Er der 4 nu? 4 minutter. Hold da op, de går langsomt. 10 minutter her. Det synes jeg også. Det er Vegas tid. Det er langsomme minutter. Sådan et minut bare halv time. Laksefarve, hvordan er det laksefarve? Det er laksefarve. Det er ikke laksefarve. Det er lyserød. Den er pink. Nej, hvad laver I? Begge hænder. Du kan ikke bare lave den der. Så bliver jeg nødt til bare at gøre det. Tror jeg, det er rigtigt. Se. Skal jeg køre en anden bagefter? Det er ikke det skal Eller ved det bare? Det er meget. Først vi går ud af byen, er det jo ikke noget. Nej. Det er bare lidt stressende at køre rundt herinde. Ja. Så hader jeg, når du siger, nu skal du bare finde en parkeringsplads. Jamen, jeg synes altså, den er god. Det gør mit liv en helt lille nemmere. Hvordan har du tænkt, at jeg skal gøre det? Så. Hvad er det? Gule brandbiler. Nu må det da stoppe. Det skal altså være anderledes. Nu må det da også snart starte, ja. 2. Hvad er det? 1. Det er når de slår kroppen op på den der. Og kroppen begynder at komme op. Og jeg kan lige nå at sige, at I har det godt, og I bliver behandlet. I får ikke, Vi har det super skidt. I får ikke tæsk eller noget. Vi har det virkelig skidt. Vi får ikke nok burger. Emily, hvad siger du? Kan du lige sige det? Sig, du har det godt. Hej mor, vi har det godt. Hej mor. Vi har det skidt. Vi har det okay. Ikke nok burger.
Og Emily har fået nye solbriller, de er pæne. Yes, de er super dejlige, Ja, siger det bare. og det passer lige til helikopterturen. Og jeg er pilotagtig. Ja, præcis. Yep. Og du har det også kørt, Christina? Her for varmt. Det skal vi prøve at fikse. Vi tager til Grønland næste gang. Nej. Nu er det altså starte. Har vi til New York? Okay, 30 sekunder. Følge mit ur i hvert fald. New York om vinteren, det er også... Der får vi det ikke for varmt. Det tror jeg. Go. 3, 2, 1. Go. 3, 2, 1. Go. Så er det gang lykkes gang. 3, 2, Og nu begynder det at koge dernede. go. Det var mig, der sagde det. Det var mig. Yes. Og de der tuber begyndte at stikke op. Og jeg skal til at begynde. Og så stikker bare det op, og så er det klar. Yes. Ej, var det flot. Jeg kan lide, det matcher musikken. Wow! Det lyder ligesom det i Legoland, når de skyder med vand. Ja. Bare det helt selv pænere ud. Ja, det må man se. Men det kolder i Legoland. Det kan godt ligne et hjerte lidt. Lige det her. Nej. Ej, det ser så færdigt ud. Vi vil gerne købe billetter her, badebilletter her til. Hold nu op. Godt nok flot. Kommer også en tuber her. Har det som om mine sko lige er ved at smelte fast til asfalten lige nu.
Åh, nej, det er det. Ja, det er det altså. Slut. Der skal klappes. Hvad er det andet sjovt end det første? Var det det? Ja.